Mangfoldighed og inklusion handler om at få flere med i vores fællesskaber. Jeg har altid været drevet af at få gjort op med de barrierer og det sprogbrug, som holder seksuelle minoriteter ude af vores fællesskaber. Undersøgelser fra udlandet, fra Kulturministeriet, fra DBU, viser med al tydelighed, at der er noget at arbejde med. Der er en kultur i idrætslivet, som i høj grad gør, at vi som seksuelle minoriteter ikke oplever at være velkommen i foreningslivet. Der er en masse, vi kan gøre i DGI, og vi gør allerede en hel masse. DGI arbejder jo allerede med etniske minoriteter, socialt udsatte børn og unge, fripladsordninger ude i kommunerne og senest piger og kvinders idrætsdeltagelse. DGI er også en stolt partner i Idrættens Regnbuekoalition og står derfor også bag projektet Game Changer. Jeg er helt med på, at det her område kan være rigtig svært at arbejde med. Heldigvis har DGI vedtaget en mangfoldighedspolitik, som kan hjælpe os alle sammen med at kigge rundt i lokalet og se, om vi kan spotte nogen, som ikke ligner os selv, når vi skal rekruttere til vores bestyrelse. Jeg skal for eksempel være opmærksom på ikke at rekruttere en anden 36-årig mand fra svømmeverdenen, fordi det er umiddelbart det, der vil være det nemmeste for mig at spotte. Det er vigtigt, at vi har bestyrelser, som består af kvinder, af unge, af ældre med erfaring, og i det hele taget bringer flere perspektiver til bordet, når vi skal træffe beslutninger i DGI. Mangfoldighedspolitikken i DGI handler derfor også om piger og kvinders deltagelse i foreningslivet. Det handler om seniorer, det handler om etniske minoriteter, socialt udsatte børn og unge, geografiske områder og andre, som risikerer at blive glemt i farten. Det er vigtigt, at vi husker på, at ikke alle sidder med omkring bordet, når vi træffer vigtige beslutninger. Derfor skal mangfoldighedspolitikken også ud at leve og ikke kun ligge i skuffen. Det er et emne, jeg vil arbejde med i hovedbestyrelsen. Det er vigtigt, at vi øver os. Det er vigtigt, at vi har en opmærksomhed på området. Og det er i det hele taget vigtigt, at vi fortsat arbejder på at blive mere mangfoldige, så vi i fællesskab træffer bedre beslutninger. Det at gå til foreningsidræt må gerne være lidt besværligt. For det er lige midt i dialogen med nogen, der ikke ligner en selv, at magien den opstår. Hej, mit navn er Christian Bigum, og jeg stiller op til hovedbestyrelsen i DGI. Du kan stemme på mig den 4. november.